Velkommen til en smagsoplevelse af de helt særlige. Det er som om, der er nogle tegn på derude, at cider det begynder at blive en ny kategori, som man virkelig interesserer sig for her i Danmark. Måske står vi lige til begyndelsen af en cider-revolution, lidt på samme måde, som man så i ølkategorien for 10 år siden, og som har givet en mangfoldighed af nye produkter og producenter. Er der noget særligt, der skal kendetegne dansk cider? Skal vi lade os inspirere af sådan man gør i England, eller skal vi mere ligne det, man gør i Frankrig, eller har vi vores egen stil? Det er noget af det, som man vil få svar på i de kommende år, tror jeg, og det er også den debat, som vi tager hul på nu. Vi udvalgt 4 cider-entusiaster, som skal debattere for os, og som vi skal smage sammen med. Vi har René Langdal, der om mad og vin i gastro, og derudover så underviser René sommelier i smageteknik, sensorik. Så ved siden af René sidder Per Kølster. Per er forsker, du er også landmand, du er produktudvikler, så er du jo også formand for Økologisk Landsforening. Og så har vi Kai Winther. Kai, du må være en af pionererne inden for cider i Danmark. Du holder til på Fejø, kategoriens udfordrer, Jens Skovgaard. Vi har prøvet at finde en cider, som på en eller anden måde repræsenterer en klassisk engelsk cider, og det er jo en stor opgave. Der er rigtig mange at vælge imellem. Så vi må prøve at smage os frem til den, sammen med panelet her. René, kunne du måske sige lidt om, hvordan er det, man smager på cider? Først og fremmest selvfølgelig udseendet, og så er der en duft, og så har cideren selvfølgelig en smag. Og når man så sætter næsen til den, så er man ikke i tvivl om, at det er en engelsk cider, så den er god nok på den måde. Munden snærper sig næsten sammen, så meget tannin, synes jeg, der er i den. Og jeg synes, man har tabt æblet i den. Jeg synes, det er meget, meget svært. Der er mange spændende gærnoter, der er meget oxideret, der er meget tannin og meget astringerende, men der er ingen æbler. Vi bevæger os nu sydpå til Frankrig og Normandiet, hvor vi skal smage en cider, der hedder Le Père Jules, fra familieforetagende, der hedder Defrièche, som har lavet cider i 100 år, bogstaveligt talt. I den franske udgave her, der kunne man sige, det kunne i princippet lige så godt være en øl. Hvorimod den første, den britiske, der vælter jo æblearoma op. Altså der vælter simpelthen en duft af mosteri op af glasset. Kai, hvis du vil sige lidt omkring den cider, der kommer rundt nu. Ja, cideren er jo lavet på originale cideræbler, som over 2000 til 2003 blev plantet på Fejø, altså originale cideræbler. Jeg tænkte lige allerførst, da jeg fik den i munden, har du været lidt kreativ med at bruge lidt egeflis eller sådan noget? Er der lidt fad i den, eller? Nå, det er den der oxiderede karakter, som du snakker om. Men det synes jeg faktisk, det er et meget elegant træk. Et eksempel på, hvordan man kan lave noget cider herhjemme, som fuldt ud matcher, for ikke at sige, overgår meget af det cider, man kan få i England. Jeg synes, vi skal give panelet en hånd.